8 minutter over halv 8 ved mikrofonen i Radio Syds Morgenradio, fortsat Thomas Christensen. Svenske arbejder fra storhedstiden, den her, der var fra 1974, og de sang om Waterloo, og klokken er blevet 19 minutter i 8. Her om lidt, helt præcis klokken 8, tager 4 mænd fra Sønderjylland afsted på Danmarks mest krævende distancesejlads, Danmark rundt offshore. De skal tilbagelægge omkring 1000 sømil for at fuldføre turen. Det særlige ved den her båd er, at den har fået dispensation til at deltage. Den er nemlig for lille. Efter reglerne skal båden i sejladsen være 30 fod, men Denise er kun 22 fod,
og det er ikke engang 7 meter. Med på båden her fra klokken 8, der er Harry Bjørn Petersen, og du er også med os på telefonen nu. Godmorgen, Harry. Godmorgen. Fortæl mig lige, hvorfor tager I ud på sådan en tur i sådan en lille båd? Ja, vi kan godt lide lidt udfordring, og vi er jo vant til at sejle kapsejlads, og så synes vi, at sådan en længere tur, det kunne jo også være sjovt. Med at bruge på turen her? Altså, hvis vi er hjemme i løbet af 10 døgn, så er vi godt tilfredse. Men altså 12 døgn måske. Der er i hvert fald et spørgsmål, der banker på hos mig. Hvordan kan I bo 4 mand i 12 døgn i en båd på 7 meter? Ja, det kan man godt spekulere over. Men det er også det, der er det svære ved den her tur. Det er jo, netop som du siger, at bo 4 mand på sådan en lille båd under de forhold her, ikke også? Men altså, vi er jo vant til at sejle sammen, og vi har gennemført en noget mindre Danmark rundt 3 gange tidligere. Og det er jo lykkedes fint, og vi har haft godt sammenhold. Hvordan gør man sådan noget praktisk? I kan jo ikke holde til at sejle så længe, uden at få noget at spise. Altså vi har lavet en nøje plan over, altså hvornår den ene skal sove, og hvornår der er fælles spisning, og hvornår den anden skal være ro og mand og så videre. Kræver det her ikke sin mand? Kan man bare sådan fra land, han er sagt, gå ombord på sådan en båd og deltage? Det her, det må vel kræve et par års sejlerfaring for at kunne klare sådan en tur? Jamen det er da helt klart, ellers har vi heller ikke fået lov til at deltage, og det er også det KDY, de har tænkt på, da de har givet os en dispensation. Det er jo nok, at de har set, at vi har gennemført de tidligere Danmark rundt ganske flot, så vi har da lidt erfaring, og der er et par stykker af os, der har sejlet i en del år. Hvordan er vejret i øjeblikket? Hernede ved Kiel og Bugt, der er det overskyet, og vi har en frisk vind fra vest, så det er jo helt ideelt til os, og vi skal til Bornholm først. Har I noget overblik over, hvordan vandet det vil blive sådan med de kommende døgn? Altså, vi har da lige set nogle 5-døgns prognoser, men dem skal man jo ikke lægge det hele i. Men i hvert fald ser det ud til, at vejret vil blive overvejende vestligt. Og det er også derfor, at vi går mod Bornholm først. Men er det ikke lidt våget, altså hvis nu det skulle begynde at blæse sådan, er det ikke lidt våget at drage ud i sådan en lille båd på sådan en lang tur? Altså, det er jo også sådan, at det er jo i og for sig ikke farligt at sejle i en mindre båd. Det, der er det svære ved det, det er, som du tidligere har sagt, at få det godt om. Mm. Nu fortalte du mig, at I skal om Bornholm, men det er jo sådan, I starter sydøst for alt, så I må selv bestemme, hvilken vej rundt I sejler. Hvordan kommer jeres tur til at forløbe? Man må selv bestemme omsejlingsretning, det er jo ret i. Og så har vi jo tænkt på sidste tid, hvad vindretning har det overvejende været. Og der har det jo været overvejende vestlig vind. Og derfor tager vi til Bornholm og rundt om Christiansø. Og så op igennem Øresund og forbi Anholt og Læsø. Og rundt om Skagen. Og så ned i Nordsøen langs med Jyllands vestkyst. Og så igennem Kielerkanalen. Og så er vi jo tilbage hertil igen. Og der skulle helst ikke gå mere end en 10-12 dage? Nej, det skulle det helst ikke. Hej, I får held og lykke med på vejen her fra Radio Syd. Vi ønsker jer god tur, og du må også lige sende en lille hilsen videre til resten af besætningen. Jamen, det skal jeg godt. Fordi du har tid til en samtale med os. Selv tak. Farvel. Farvel. Afslutningsvis kan jeg så fortælle, at i Danmark rundt offshore, som Denise altså skal deltage i, der starter feltet ikke samlet. De enkelte både kan starte, når de vil, mellem 1. april og 1. oktober. På den grønne her. Det er derovre. Så er vi jo forbi nu. Og klokken? 8, 12. 00 efter mit ur. Og hvad så går det?
Der er ikke noget interessant at tage nu, det er i gang. Du har lige en kaffe, hvor det er... Det er Femern derovre. 18 fingre, hvor vi er. Aha. Men vi er ved Femern nu. Bare det. Så tager den is. Det er rødt. Det er længe siden jeg har bevæget mig fra
Hvad er klokken nu? 7. Nå. Og nu ligger vi lige syd for fyret på Duer. Og det er jo bare herligt. God vind. Endelig solskin. Så kan vi. Ja. Vi skulle høre diskoteksmusik helt herude, men inden fra Nexø, BMX-ø. Var det ikke så, Bjarne sagde? Bare Bjarne. Jo, det var en BMX-ø, ja. Ja, det er pudelmad. Det smager godt pudel. Tak for det. Jamen, jeg glæder mig til det. Selvfølgelig gør vi det. Sgu da min mor. Ja. Det er et stykke ud. Lavet i en speciel trykkrydder, anlagt under noget lettere antændelig og forberedt i en anden grus. Ja. Lækker, lækker. Ja, den er fra Finland. Tror jeg. Ja. Hvis I åbner det, så skal I lige vide, at inden for et par minutter, der kommer nogle bølger. Det er resten af Bornholm, vi ser det med skyerne over den. Prøv at se borgvandet derude. I øjeblikket går det fint frem. Det blæser 7-8 sekundmeter. Rundt og bule på Og vandet. vi går med en 7-8 knop over runden. Og vi ligger lige ude for, vi har passeret Sandhavn. Hej. Og der har vi rene frikadeller og kartofler. Kan I lugte det gennem det video her, Mark? Det håber jeg. Logisk de bedste. Sverige og få cornflakes. Breakfast. Det er cornflakes. Du kan se breddegraderne. Nej, længdegraden er mere end længdegraden. Ja, det går den rigtige vej. Cornflakes til morgenmad. Ja, det var den morgenmål.
kan vel ikke. Han er jo kun en menneske, ikke? Hvad der skal lyse? 2 eller 3? 3, ikke? Ja, se, det kommer ind herovre her, ikke? Det kommer ind herovre. Hej. Her er vi på. Så er det med slut med Sverige, da. Hvad skete der? Her var jeg ked af det. Jeg kan ikke lige låne den tyskplan, jeg skal lige tage nogle tårer væk. I er uforbederlige. Er du 2? Tak for det. Den er hele tiden konstant 2,8-2,9 meter. Så er det rigtig så det skidt igen. Kunne det være, min? Hvad? Kunne det være? Ja, det kunne det. Mit øre, sådan. Øre. Nej, det er ikke så galt, da. Støv.
ud til Atlanten jo. Bare sagt. Reklame for bare sagt. Vi har lige prøvet Anholt. Det ligger dernede et andet sted. Læsø og vores kommende brusebad. Den der. Det er fedt. Så der er det kom. Det er batteri. Og det er videokameraer, og fotografiapparater, og mobiltelefoner, og tv-apparater, og vi alle hvad på nu. Mikrobølgeovn og solarium og mikrobølgeovn. Harry hænger i masten, og Harry laver mad. Men det var altid mig, der skal lave mad. Hvorfor det er det sådan? Because you the front. Det er fed øl. Luksusvejen på Kattegat. Måneskin. Pissekoldt. Fuldstændig bare. Det var længe, der skal skiberne ned og skide. Det er da noget af nogle indsejlingslys, de har her. Det er sådan, at der kommer bag det her, som kommer på. Det er havnmester. Det er havnmester, der kommer efter os. Og kæft, hvor det ikke er der fisk. Til når bundspyttet. Frem med storsejl. Genvask. Kører vi lige Genua ind lidt op. Sådan ja, så går vi længere om i vind. Stærkt. Det går jo fint nu. Du må godt give storskyde lidt også. Godt lavet. Nej, jeg tænkte, du skal bare hive den lidt mere ind. Du skal nok have det over den anden side. Du skal nok have en storskyde over styrten. Så bare stramme den lidt af storsejlen. Sådan der. Er gang ind herude? Ja, det er altid lige her ved indsejlingen, det er galt.
Bare et spørgsmål, om vi kan holde ham med fisk. Den lille fiskeputter væk derude, der ligger over styrbord side. Ja. Jo, det kan jeg godt. Jeg ligger langt godt. Hvor det ser ud som om de kommer og æder. Der går vi stadigvæk 5 minutter. Roterende vinddæks i mastetop. Sådan kan Nordsøen også være. Det er godt nok deprimerende. Vind. Kom nu, vind. Jeg går lige op og banker lidt på masten. De må ind og vand ind på. Og kok, det er Lasse i dag. Vi får toast og afkogt vand. Tak. Rovnguf. Guf. Ravnguf. Lige en slat. Det var kun en slat. Tak. Knaptræet. Sådan. Satans til klapperi her. Nu hold op! Falder kaptajnen. Det de gjorde det sgu. Nej, de begyndte sgu igen. Nu skal du ikke til nogle landskaber, fordi det kan du ikke selv. Nej. Så er det bare en streg. Så begynder de at blinke til land. Det er svært at holde stille ro. Hvad? Det er svært at holde stille. Ja, det er svært at holde stille. Nej, du er ikke. Kan jeg bare ikke få lov til at sove, hva'? Der er lidt ro over båden. Nu har jeg alle forhold for at sove godt nu. Nå, den optog slet ikke. Gjorde den ikke? Den kan ellers godt. Man kan blive tom. Den fandt i søvn, Lasse. Det var ingen der. Prøv lige at se. Godmorgen. Så er din sovevagt forbi. Fedt, jeg har sovet 5 minutter. Ej, det er noget af det meste, jeg har sovet på den her tur. Det er nok. Det går nok. Det er rigeligt. Det skulle være rigeligt til dig og sådan noget. Ja. Også unge mennesker, de er så stærke. Det er Jammerbuk. Ja. Udfor. Ude for Lønstrup, ikke? Jo, nu kan vi ligge stille hele efter. Kommer ind i noget vind. Det er lige om lidt, drenge. Altid.
Det var fint. Tak for det. Så sejler vi mod vest. Så har vi lige slået et slag over Middelhavet. Det er Saudi-Arabien, det er ikke. Så er vi der ligger. Med en stor ørken og beduiner. Det eneste vi mangler, det er temperaturen. Kameler sidder herude. Ser du? Kameler sidder der. Kamel. Prøv at bedre. Men det er blokken. Skal vi til at vende, Ben? Ja. Kommer de nu? In the middle of the ocean, sardines is splashing. Splash, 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 splash. Ja, hun møder højt, når vi er på vej hjem. Kun 4 timer sejlads på Blåvandsuk. Så går det den rigtige vej. 25 timer salat fra en pakke pomfrit. Ja. Dejlig knusmik pomfritter med masser af salt. Lillemor. Så er det din tur til at have din vagt. Nu har du sovet godt i 5 timer. Harø. Du må få varer. Ja. Du går bare derned af.
Godt tændt nu. Ja. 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 Bielefeld. Sådan gør man det. Nu lå det på rundt, nu er det mere våd igen. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, singing. Kommer solen. Lad være med at skygge på mig. Så bare vil puste og smiler. Og i orden. Ja, skal du ikke begynde at trykke kanten? Har du set det flag, vi har i Vesten her? Så vi er nede i de tyske farvande. Hvad? Ja, vi er nede i de tyske farvande. Åh, det er fedt at ligge herude i Vadehav. Ja. Øl nummer 2. Wow, nummer 3 på introen. Vi har fandme en hel kasse endnu. Det skal også i morgen det samme tid. Det er ikke, vi kan tælle sig. Nej, men der... Vi har dem først dernede. Ja, kom se. Nu er det helt til, nu er det kaffe. Hvad? Det er nu det kaffe. Det er jo vanvittigt, det der. Jamen, der bliver solen nok, ja. Skål! Skål, skål. Så vil vi i det her stille være nyde nummer 2 øl på denne tur. Det kan vi ikke sige det for mig her. Skål. Skål. Nå, jeg er kun på 2. Kaptajnen er lidt for drukken, han tager en mere, han er på 3. Kan I lige vente solcellet derude, Ben? Ja. Og i den anden side står. Det var god, det er fuldstændig. So, dann probiere ich mal später. Vielen Dank. Tschüss. Ein Wasserstichte. Ja, det er det blot. 19 grader i skyg. Was hast du denn da, Bent Hansen? Nielsen? Ja. Keine Aufnahme. Was? Det mangler en sikkelværk. Wasser. Oh, du har wieder mange med den lille perlige. De er faktisk mere venner end til sne. Det kommer nogle hurtigt, hvis vi slæver. Hvad? Det kommer nogle hurtigt. Er der noget bund, den her? Nej. Nu er jeg udnyttet det vind her.
i noget... Jeg laver lige en gang hakkebøffer, som vi kan lægge på brødet. Med sovs og det hele. Ja, der er ikke noget for jer. Det er så sødt. Skål. Til så er lige lidt mad til Bjarne, der er torskerårne, rugbrød og en dåse makrel. Skål. Tak, Lyngøre. The best. The best moment. Det er ham, der kan spise mest her ombord. Ham på Næst Lyngøre. efter Lasse. Godt med en sund appetit. Ja, så er der Bjarne, der er klar til at skylle. Værsgo, skyld. Joak, der kommer en skylle. Det er forskyld, det her. Og vi stopper uret. Og så må... Ja, i reglerne er. Og så må vi starte uret, når vi er kommet ud af slusen over i vest. Og så skal vi lige sejle et par sømil hen til mållinjen. I øst, selvfølgelig i øst, ja, undskyld. Så... Ja, det gør det da. Men vi er i hvert fald et døgn bagud. Det er vi. Desværre, men altså, vi kunne se, at vi kunne have gjort det halvanden døgn hurtigere, havde det hele været med os. Ja. Ja, det gjorde sgu så. Men vi skulle ikke blive ved med at blive forkælet. Men vi er deroppe på 950 sømil nu, tror jeg det er. Jo, men det er jo fordi, at oppe i Skagerrak, der måtte vi jo dele med kryds så mange gange, så det var helt uhyggeligt jo. Og det tæller altså op hver gang, ikke? Hver gang man laver et kryds på 8 sømil, ikke? Og kommer 2 sømil frem kun. Ja, det skal du sgu. Ej, det var nogle hårde 2,5 døgn, de der fugle, det var det sgu. Men den holdt godt til, så det gjorde besætningen, og ja. Det skulle det fandme gerne. Vi vil helst ikke undgå vindstille, eller vi vil helst ikke have vindstille igen, må jeg sige. Så hellere noget andet. Altså, det er lidt svært at sige, men det vil nok tage en 10-12 timer at sejle igennem kanalen på motor, ikke også? Så det bliver i hvert fald ikke før mandag. Måske tirsdag morgen, det tør jeg ikke sige. Det kommer an på, hvad tidspunkt vi kan komme ind på og sådan noget. For vi må kun sejle derinde i soltiden. Når så bliver solnedgang, så skal du lægge ind til siden, og så ligger den over for natten der. Det gælder alle skibe. Ja. Og sluserne også lukket. Okay. Der har du fanget det hende. Sådan er det, Ole.
stranden der på Drøbred, det er 2 mere. Hvad siger du? Der på Drøbred, det er 2 mere. Nej, vi sejler ikke ind i strandene. Der er en målstreg uden for stranden, som de har sagt, at vi skal passere. Det er mellem 2 bøjer. Og når vi er der, så stopper uret igen. Og så sejler vi direkte hjem til Aurora. Den forreste lomme. Det gør vi. Det er. Vi går ikke ind. Skal lige åbne Vi er hjem. Og der er 50 sømil hjem. Og så uanset hvordan delen vi kommer hjem, så starter vi motoren. Hvis det bliver svært ind, ikke også? Og så får den bare derudad. Ja. Madrationerne, de er også så småt ved at slippe op. Kokken har været meget kreativ i dag. Her nu, vi har lige fået varm mad nu her. Stegt torskerogn og hakkebøffer på rugbrød og en dåse makrel i tomat hver. Jo. Det skal vi nok. Jeg skal nok ringe i god tid. Bare på det nummer her, ikke også? Mm. Hvad nu, hvis det bliver uden for jeres åbningstid i redaktionen her? Nå. Okay. Så skal jeg nok sørge for at ringe inden den tid. Ikke? Ja. Okay, du. Batterierne er ved at slippe op. På min telefon her. Ja, cirka. Vi kan se Helgoland her på vores styrbordsside. Og så har jeg lige set på søkortet, hvis man laver et vinkelret ind, så er det cirka. Det er noget syd for huset, lidt syd for huset. Mm. Jo, det gør jeg nu. Jo, tak. Hej. Jeg skulle hilse ombord. Tak for det. Og så de kunne sende en fotograf ud. Ja, der er man berømt, så er man berømt, ikke? Det der halvkram der, det kan vi ikke bruge til noget. For satan, mand. Det får på det at sidde ved ro i så lang tid. Hvor godt vi har en ordentlig dækstreng med. Dækstreng. Ikke at misforstå. Nej. Det er en dækstreng. Det er bukser, og de sidder på. For helvede. Hånd. Dejligt. Shit, stop. Godt at have magt over kaptajnen. Du skal lige have en gang hakkebøf. Nej, stop. Nej, hakkebøf, det er godt. Stop så. Hold. Ja. Så er det godt, kameramand. Du må gerne stå. Er der stadigvæk fisk? Kommer fisk på? Jeg tror ikke, vi har fanget fisk. Nej, det bliver jo lidt en fisk, så jeg ved ikke, om vi får noget at spise i morgen. Det er ikke så godt, det. Nej, i morgen bliver vi på ja.
der den gamle. Så lille er det. Se den anden der. Den 350 meter lang. 70 meter bred. Og her hvor vi går over den der og se det her. Det kunne man ikke. Skal vi? Gå den vej over. Skal vi derop, eller skal du derop? Faktisk. Så tror jeg, der kommer nogen. Vi bliver hævet op i et eller andet, så kommer der sikkert den anden deroppe, ikke? Fordi vi jo så også gerne videre, jo. Wir wollen ja weiter seiner Boot. Det er meget godt. Det er selvfølgelig for højt op på det. Sehr wichtig. Hvad så nu? Mann, du. Nå, Fokus, vi skal afsted. Ja, så bliver nu færdigt. Ja, vi skal ud og sejle. Og så skal det bare siges, nu går turen fra ud til Danmark. Nu skal vi til Danmark, folk.
om den er Øresund. Altså, den er, nu siger de også, at den er slået væk. Det er jo værd at være. Så. Nikolot. Det er faktisk kun lige en sømil, inden vi er over målstregen. Og jeg kan sige, at Lasse han har hentet champagne frem. Lasse, vi skal lige vente til vi har passeret, det godt? Ja, jeg er tørstig. Du må lige vente. Nej, ikke nu, ikke nu. Nej, det er. Jamen, den ryger af, hvis du tager det stoltrød af det. Jamen, det gør jeg ikke. Det må du ikke. Det er godt. Jeg kan ikke se bøjen her. Det er halv. Seks. 5. 4. 3. 2. 1. Så ligger Nu! 23, 12 og 20 sekunder. Yeah! Slut! Nu er det. Tillykke med det, gutter. Tak. Hey! Tillykke med det. Tillykke med det. Tillykke. Skide det godt. Lad os få noget kampagne. Prøv lige at stramme den op en gang. Jeg skal ikke sejle ud af det. Ja. Så er det bare videre. Og der gik et rødt lys op for dig, hva'? Der gik lige rødt lys op. Ja. Det var ikke Det er meget. Sejleren, skipper. Kender du? Ja. Og hun står bedre for. Skulle du have lidt med? Ja, det er med i. Nå, så tager jeg det. Og så her. Bent han må ikke få Og noget, så fordi så til- sejler han bare på grund. Og her igen. Tak. Ikke så meget. Og det er godt. Skål der. Skål! Skål. Tak for turen. Ja, Tak selv for tak. godt Selv tak. mandskab. Selv tak. Så må vi komme hjem med resten af Jeg kan godt turen. sove. Så nu kan jeg overhovedet ikke se, hvor vi er henne. Der kommer et stort skive der. Vi er nødt Nu til at slukker slukke vi den her. for det hele. Nu har vi lige... Det er godt. Tillykke til Bent også. Lige måde. Skål med. Skål. Hej. Gamle dreng. Tillykke her. 3. gang. Skål! Skål. Jeg er så en debutant her, der starter med offshore, hva'? Sådan. Hvad slutter du med? Ja, det er smart. Whitbread. Og så må vi vælge. Så mangler vi kun det sidste. De sidste 50 sekunder, så får vi det helt af. Så vi tager en over nat. Klokken er 11:30. Det er vådt. When you're chewing on life's gristle, Vi har noget at spise. grumble, Skipper, han laver højt glas smørbrød, ja. this'll help things turn Yes. out for the best. Det er vi også til. Ain't Nej, det må du ikke glip af. always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle,
that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. come on. Always look on the bright side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So